bare godt, det var det ikke, så tænkte jeg, at jeg også komme væk fra. Nina, kom ind. Du må godt gå uden herinde. Ja, du må da. Kom, Vinnie. Det er et godt trick. Det er jo godt, Musse. Ja. Godt, det er jo ikke. Ja? Det finder jeg. Nå, der faldt nu også den lille mus. Ah, look. Lugten af heste og grise og køer og får, må du tænke dig til. Til gengæld slipper du også for fluerne. I stedet her har der været plads til vores styr. I blåsen af svinden har der været plads til fire køer. Har vi hjælp af en rem trukket tærskeværket. De små hjul, som sidder på hjørnet indtil. Maka, du har lidt vand. Vina, står det ikke? Føles hun med dig? Det er godt, du kan. Du bruger en masse energi på at sætte dig. Du kan. Nå, jeg får ikke. Om vi går og se bilerne, det var da det eneste, vi kunne se heropfra. Det var jo også det vand, der kom til.